anti-mobbe kampagne. Filmen! I dag skal vi fortælle om, hvordan det er at blive mobbet. Og hvor meget skade både fysisk og psykisk på den, der bliver mobbet. Vi har flere gange set, at folk de simpelthen har begået selvmord på grund af det. Både på grund af mobbning på de sociale medier, men også på mobbning på de sociale medier, altså i virkeligheden. Ja. Hallo, er det larmcentralen? Jeg har brug for en ambulance til efterskolen, Helle. Skynd jer. Der er mit liv, der har skåret sig selv i armen. Skynd jer, kom. P.T. lige på vej op efter Anders på stillegang. Det er overregel, det er en overregel. Det er en regel, det er en regel. Så længe den er i min varetægt, så får du